teknisk set, så er det jo faktisk sådan, at studerende er klassificeret som fattige. Der er en masse udgifter, som er steget for de studerende, og det betyder, at de er presset. Altså, der er jo unge mennesker, som ikke går til tandlæge, for eksempel. Nu er der jo valgkamp, og politikerne, de kæmper om at nå os med deres budskaber, men hvad nu, hvis vi gav ordet til forskerne og eksperterne? Hvad ville de gøre, hvis de blev statsminister? Når man er på så skarpe et budget som det, vi ser her, jamen, så er der jo nok nogen, der vil sige, jamen, så kan vi altså ikke have råd til at studere. Inflationen raser lige nu. Det mærker vi alle sammen. Men især de studerende er ramt hårdt på pengepungen. Birte Larsen er lektor i økonomi på CBS, og vi har bedt hende om at komme med bud på, hvordan unge kan få flere penge. Altså, det er jo et kæmpe problem, hvis det er sådan, at man ikke har penge til at betale de mest basale ting, eller man ikke har penge til ordentlig mad. Det skal hun nu gøre sammen med Ida Marie Mosby, som er forbrugerøkonom hos Nordea, og som har taget et budget med. Jamen, det er et budget, som jeg har lagt op for en typisk studerende. En SU på 5.600 kroner udbetalt hver måned, og en boligstøtte på 400 kroner. Og så har vi udgifterne henad her. Bolig, mad, transport, øvrige faste og diverse. Bolig, det er den post, der fylder mest for de studerende. I det her budget har vi lagt det til, at det er 3.600 kroner, og det er faktisk endda lidt lavt sat i forhold til, at nogle studerende jo bruger markant mere på bolig. Især hvis man bor i København og Aarhus. Ja. Så har vi madposten, ja. Og der har vi lagt 1.600 kroner. Det er altså mad, men ikke alkohol eller takeaway. Så er det transport, ja. Og der har vi kun lagt 200 kroner. Okay. Men det er jo altså ikke alle, der kan leve. Ej, jeg tænker også, at vi skal besøge familien over Jylland, for eksempel, hvis man som jeg kommer fra Jylland og lige skal hjem en tur en weekend og sådan noget. Ja, så det her det er meget, meget lavt sat. Det vil jeg sige, det er for dem, der bor tæt på uddannelsesinstitution og familie osv., som ikke kan tage cyklen. Jamen, så har vi jo tilbage de øvrige faste, og der vil jeg lægge 1.000 kroner cirka. 1.000 kroner, men det er et af det her. Altså, jeg har 100, 200, 300, 400, 500, 600 har jeg. Det er jo ellers sådan en post, som er rigtig vigtig, fordi det er jo der, hvor at man har sine forsikringer. Det kan være, at man har noget A-kasse. Det er sundhed, medicin. Den holder nok ikke kun at have 600 kroner her. Og så har vi jo ikke engang sat af til diverse. Og diverse, det er også en vigtig post i budgettet. Det er jo sådan noget som fritidsaktiviteter, sport. Hvis man skal til en fødselsdag og skal have en gave med. Hvis man skal til en fredagsbar eller en rustur på studiet. Så det her budget, det hænger ikke sammen. Og oven i det kommer, at vi har sat posterne meget lavt. Transport vil typisk ligge højere. Bolig kan også sagtens ligge højere, og ligesådan med madbudgettet. Der er mange af de her studerende, som jeg tænker i forvejen var lidt presset. Så det er ikke kun på grund af inflationen, at de er presset på deres udgiftsside. At vi har inflation betyder, at priserne på varer og tjenester stiger. Og lige nu har vi den højeste inflation i Danmark i 40 år. For eksempel er prisen på en pakke smør steget fra omkring 20 til 30 kroner på bare et år. Og ifølge Idas beregninger betyder inflationen, at det er blevet over 600 kroner dyrere om måneden at være studerende. Altså det, man kunne gøre, det var, at man kunne jo lade SU'en stige lige så meget, som alle de her priser, de er steget. SU'en, den blev reguleret med ca. 2% om året, og nu er priserne steget på næsten 10%. Og dermed så får man altså nogle studerende her, som hvis de var presset i forvejen, så er det bare endnu mere presset. Altså udfordringen her er, at du skal undgå at få alt for mange ekstra penge ud i økonomien. Fordi vi har inflation, og fordi vi simpelthen risikerer, at inflationen så bliver endnu højere. Hvad ser I af muligheder som økonomer? Hvordan kan vi ændre på det her budget, så unge får flere penge mellem hænderne? Man kan jo gøre det, at man kan øge sin indtægt. Man kan tjene noget ved siden af SU'en, og så har man lidt at spæde op med. Så har vi jo SU-lånet, som er en god mulighed for de studerende, der er presset. Men man skal jo bare huske, når man tager et lån, det er altså penge, der skal betales af en dag igen. Så man kan hurtigt ende med rigtig, rigtig stor SU-gæld, hvis man låner alt det, der skulle til for at dække det her budget i hvert fald bare. Det politikerne først og fremmest skal gøre, det er selvfølgelig på indtægtssiden. Det kunne være at hæve SU'en eller hæve boligstøtten. Eller give nogle direkte tillæg eller engangscheck gælder nu og her. Altså man får et eller andet fast beløb, som ikke handler om at give en eller anden større sats i SU'en, men simpelthen direkte rettet mod de lave indkomstgrupper i økonomien. At staten giver engangsbeløb til dem, der har mindst, det er set før. I august i år fik over 400.000 husstande for eksempel en varmecheck på 6.000 kroner som økonomisk kompensation for de stigende varmepriser. Man kan sige, at hvis man skal give nok til, at de allerfattigste i økonomien de kan få deres budget til at hænge sammen, så skal man give rigtig mange penge, som man så vil skulle trække ind et andet sted.
Og så skal man jo ind og tænke i det der med at lade det offentlige forbrug falde, det vil sige færre udgifter til skoler og hospitaler osv., eller man skal udsætte nogle investeringer, offentlige investeringer. Det kan være til nogle veje, man ellers ville have bygget eller renoveret nogle skoler, eller det kunne være at hæve nogle skatter et andet sted. Og udover det på indtægtssiden, jamen, så kan man jo også fra politisk side gøre meget i forhold til udgifterne. Det, der fylder allermest i det her budget, og for rigtig mange unge, det er især boligposten. Det er klart, kan man skære nogle penge fra der, det vil virkelig frigøre noget til resten af budgettet. Men det kræver, at der er billige studieboliger at få, og det kan være svært at finde. Vi startede med at se på boliger med, og der havde vi jo stort set brugt alle pengene. Det er også politisk bestemt langt hen ad vejen, hvordan prisstrukturen er på f.eks. offentlig transport. Og så er der selvfølgelig øvrige faste, hvor der også ligger en masse ting. Det kunne være medicin og den slags. Men i sidste ende er det en politisk beslutning, om man vil hjælpe de studerende eller andre grupper. Så det er sådan set politikerne, der bestemmer. Om man vil give til den fattigste del af befolkningen, eller om man vil give til alle, eller om man vil give til højindkomstgruppen. Det er det, der afgør det, hvor man ligger rent politisk. Her til sidst vil jeg bare sige tak, fordi du så med. Husk, at det er den 1. november, at du skal sætte dit kryds på enten et parti eller en kandidat. Og hvis du stadig er i tvivl, så kan du gå ind på dr.dk og tage en kandidattest. Den lægger jeg et link til i beskrivelsen lige herunder.